Per Kirkeby er kendt som maler, men det er ikke i maleriet, man kan se en kunstners sande kvaliteter. Det er i tegningen. Det er et citat, der stammer fra Per Kirkebys gallerist igennem mange år, Michael Werner, som viste i 1974 den første udstilling med Per Kirkebys kunst på international grund. Det skete i Köln. Det er i Tyskland, hvor Per Kirkeby oplever sit internationale gennembrud som en af de mange bidragsyder til en fornyelse af malerkunsten efter 2. verdenskrig. Her på Museum Jorn har vi valgt at vise en udstilling under titlen Per Kirkeby, overvejelser og iagttagelser. Det har fokus på udviklingen af Per Kirkebys tegninger i perioden 1979 til 1989. Og vi kombinerer de her tegninger med skulptur fra anden halvdel af 80'erne, hvor han begynder at arbejde med bronze som medie. Per Kirkeby er en malerskulptør. Han anvender nogle principper fra maleriet, det vil sige ideen om pastositet og stoflighed, når han udformer sine modeller til bronzeskulpturerne. Det er aflejringer af penselstrøg. De sluger også lyset. De har nogle åbninger, de lukker sig, men de udspringer af den flade form af maleriet eller tegningen. Når vi kigger på Per Kirkebys tegninger, så kan vi se, hvordan de også dyrker kropsligheden, arbejder sig ind i dybden, hvorvidt kroppen bliver omformet til et landskab og landskab til en krop, hvor vi oplever den konstante forvandling. Og det er det, som denne udstilling også interesserer sig for, nemlig at lægge fokus på, hvorvidt det ene er en observation, noget man nedfælder på et stykke papir som kunstner, men hvordan man også begynder at arbejde videre med det, tænke i andre kontekster, transformere det og give det nyt liv. Tegningen spiller altså en stor rolle i udviklingen af Per Kirkebys maleri, men også i sig selv har den en enorm berettelse. Den udvikler sådan set den kunstneriske streg. Det er i tegningen Per Kirkeby isolerer de her figurelementer, som han omgiver sig med. Han kalder dem prototyper. Det er vokabulariet, han citerer fra, han anvender til at udfolde sit universalistiske sprog, som dog bunder i personlige overvejelser og iagttagelser. Det er Per Kirkebys personlige syn på verden, på naturen, den verden, han omgiver sig med, som han nedfælder i tegningen, maleriet eller skulpturen. Det er et særligt samspil mellem bronzeskulpturerne og tegninger. Tegningerne, de åbner sig, de udvikler en dybde, de suger ens blik ind i selve billedverdenen. Og det samme gør skulpturen også. Når vi bevæger os rundt, så opløser sig det her motiv, en ansigtskontur eller armen, og lige pludselig er der huler, er der kløfter, er det vi kender fra naturen, fra træer, landskabsformationer. Denne udstilling af Per Kirkebys udvalgte tegninger og bronzer hjælper os altså til at få et mere nuanceret syn på kunstneren, hans kunstneriske udvikling og også de store malerier, han har skrevet kunsthistorie med.